Det kollapsede og kaosramte børn, unge og familieområde kræver en detektivmæssig tilgang, hvor man systematisk undersøger hver eneste ledetråd og følger spor for at opklare, hvad der foregår, og ikke mindst årsagen bag det. Det er som at være en dedikeret efterforsker, hvor man skal være opmærksom på alle detaljer og samle alle ledetrådene for at kunne afdække sandheden. Ved at dykke ned i hver eneste ledetråd kommer brudstykker konkret viden frem. Nogle fakta er klokkeklare, taler sit eget tydelige sprog og kan ikke skabe den mindste tvivl. Andre fakta kræver analyse eller oversættelse fra komplekst sprog til et mere forståeligt sprog. Det giver mening for den enkelte. Hver eneste ledetråd kan ses fra forskellige perspektiver og integreres i andre sammenhæng, der er årsagen til det kaos og sammenbrud, vi ser ske på hele børn, unge og familieområdet. Det er gennem denne dybdegående undersøgelse, at vi kan få et fuldstændigt billede af, hvad der foregår og hvem står bag. Du præsenteres for analyse af evidens, de færreste har kendskab til. Det er viden, der er blevet tilbageholdt og burde være debatteret på national tv. Se introvideo og følg med på debatforum.